og velkommen til denne her video. Nu er vores barnebarn Holly her, og det er søndag, vi hygger, og Nadia er rigtig motiveret i dag til at være frisk og frejdig. Er du træt, Nadia, over de børn går så sent i seng? Er du træt, Brian? Hvad tid sover de? De sov klokken 1, sagde Malle. Hold da. Og de står op klokken 10, så jeg tror, de er trætte i dag. De bliver trætte i aften. Det passer jo meget godt, når de skal op i online skole. Ja. Jamen, så er det jo ikke så godt, hvis de vågner i morgen og tidligere er trætte. Nå, nej, hvis de sover tidligt. Åh. Ja, så kan vi også spørge mamma. Jeg tror ikke, hvor de snakker om et eller andet med ananas, da de kom. Nej, sødskat, jeg sagde morfar, lav gogomole. Gogomole. Nej. Gogomai. Nej. Hvad laver du? Jeg laver ingefærdshots, men... Ej, ja, ingefærdshots. Jeg ved ikke, hvorfor du snakker om guacamole. Ej, hvor mærkeligt. Hvad sker der for mormors hjerne? Morfar, han laver ingefærdshots. Det er sådan noget surt citron. Hun spørger, om børn kan spise det. Du må gerne drikke det, men det er... Jeg lover dig. Du får ild ud af munden. Det er sådan noget, man spiser for at få vitaminer i kroppen og være sund om vinteren. Du kan gerne se det. Ja, det er sådan helt gult, og det er meget stærkt. Men jeg tror ikke, du skal smage det, når du er barn. Jeg vil også gerne se det. Ja. Men pas lige på, hvis det er kogende vand. Eller kogende. Ja, ej, der stikker jeg ud. Det her. Skal jeg lige løfte op? Sådan ser det ud. Ej, det stikker. Åh, du er tung, Harry. Hvad er det for noget? Er det appelsiner? Ej, det er citron, og så er det, så er det æble. Stykker i. Ja. Tre æbler har jeg puttet i, og så er der gurkemejerod. Nå, det var det, jeg prøvede at sige. Ja, gurkemejerod. Det giver den sådan lidt mere orange farve. Det var nok det, jeg prøvede at sige, ja. Og så ingefær. Ja. Det er bare det. Og er det dem her, de her flasker, du skal hælde op på? Ja. Okay. Jeg var lige ved ikke at putte det der gurkemejerod i, fordi det farver simpelthen, det farver flasken, ja. Og det farver ja. Alt muligt. Men ja, nu havde vi det. Spændende. Ja. Hvordan går det, Holly, med den online-undervisning? Er det svært for hende, Nadia? Nej, jeg synes, hun klarer det rigtig godt. Mm. Er du god til at klare det selv, Holly, eller hjælper mor? Du har lige fået flere bøger. Jeg var lige overhentet omkring 5-6 hæfter og bøger. Og... Ja. Men Holly, det bliver ikke for noget. Hvad er det bedste fag i skolen? Matematik. Ej, er det rigtigt? Det synes jeg altså var svært, det er rigtig god til det. Ej, det er jeg glad for at høre. Men ved du hvad? Din oldefar er jo også bankmand, og din onkel er bankmand. Så der er to i familien, der faktisk er bankmand. Min far og Brians bror. De kan regne, og jamen, jeg tænker bare, der kan jo godt ligge noget kinetisk, så du bliver rigtig god til tal. Ja, hun er helt vildt, altså. Min bror er jo halvbror. Okay. Åh, du elsker da min hund, vores hund. Åh, hun er da i lejlighed. Hvad er det, der er i lejlighed? Og du skal ikke glemme Karla. Nej, Karla. Kom, Karla. Karla. Hej, Flav. Nå. Prøv at puste. Nej, det tror jeg sgu da næsten ikke, du. Prøv at puste. Se, nu bliver jeg mindre chillet. Åh, Mila, du er her også. Mila bliver meget chillet. Prøv at puste igen. Prøv igen. Nej, jeg skal ikke bare få en bid på næsen. Nej, hun bider dig da ikke i næsen. Hej, skat. Pust. Ja, hun kan godt finde på det, men det er sjovt. Og du er her også, ja. Vi er alle sammen venner. Nej, hun knurrer. Du er klar, du knurrer ikke. Er det... Jeg ved ikke, om det er dig eller Floppy. Nej. Okay, jeg tager ikke... Ej, nu kommer politimanden, Carla. Jeg tager ikke at tage væk. Jeg har slet ikke vant til Carla. Mila knurrer. Nej. Hun er også sød. Har du set den der noget? Nej, det var da ikke det. Jo! Jeg sværger, jeg holdt den på maven. Den lille bamse har lige knurret. Og nu hænger hun fast i min trøje. Pas på neglen, du. Åh, det er sjovt. Pas på min hår. Ja, for helvede, nu sidder hun virkelig. Ej, hvor den sidder godt fast. Ej, Nadia. Ja. Pas nu på. Hun skriger tit også, når hun hænger fast i gulvtæppet. Nu kommer Carla sur på dig. Jamen, den sidder fast helt ind i neglen på den, min trøje. Ved du hvad, nogle gange har hun hængt fast i gulvtæppet, hvor hun er pæve, hvor Thomas og jeg, vi kan simpelthen ikke forstå det. Vi har hivet den ud, Thomas. Åh. Den er faktisk sat så virkelig mærkelig. Nej, din Nadias trøje går jo stykker sig. Nej, det gør ikke.
Åh. Når de der bryster mig, så ikke rende ud af din bluse på min børnekanal. Det kan man ikke ryge af. Det er sat sådan helt ind. Så fik jeg det ud. Det var godt, men hun har hun meget skarpe klør. Hun er altså kommet meget til galt. Nej, det havde sat sig ind i midten af nejens hånd, og det var lidt... Ej, du skulle ikke være sur på mig. Jeg har ikke gjort noget for at være... Ej, Mila Chalou, hun kommer. Nu skal vi... Ej, nu skal vi alle sammen have kovinder. Det er tit, hun hænger fast i den. Ja, det synes jeg også. Men jeg ved ikke, om hun har meget lang negle, eller hvad der sker. Hvad kan jeg se? Hvorfor er det sådan, at vi ikke kan lide at være begge to sammen? Ja. Det er noget jalousi. Okay. Jeg tror altså, det er noget jalousi. Nå, tager du kold? Åh, hun har en blød mouse i mig. Ja. Ej, du var ikke tæmpet hund. Se, Mila Marcelo. Kunne du over til Nadia være med? Du er ikke fælsk i en, var Nadia? Hun er bare sådan lidt på sin lille bomse. Ja, hun ligner en isbjørn. Hej, Mila. Mila. Ej, Mila, vi er stadig gode venner. Se det hele. Jeg tror, jeg er gode venner. Mila. Nå, så vil du gerne holde slap, slippe, sluppe, fluffe. Må jeg være med Nadia? Må du også Nadia? Prøv at sige, det skal til dig. Du må ikke kæmpe en hund fiske. Nej, det er simpelthen, hund lugter af fisk. Nej, du lugter lidt af fisk, men du er stadig cute. Så det, det er lige spist sådan et tykke, hvad hedder det? Tykkebjerg. Ja. Åh, nu er hun lagt, så nu er hun helt træt. Nå, Sofia, skal du også have et stykke kage, ligesom Holly? Ja. Hvad skal det være for et? Den. Jo, jeg kan ikke lige se for dig. Hvad for en af dem? Hvor den der? Den er her. Ja. Den er søndagskage. Så kom med din tallerkenskær. Så. Er det bare lækkert? Mhm. Du tager også bare, Brian. Goddag. Hvad var det sjoveste i weekenden også, Holly? Det ved jeg ikke. Nå, jeg vil lave det der med ballonerne. Hvor er det blevet til isterninger? Ej, lave noget med balloner. Isterning, balloner, nå. Fortæl, hvad det gik ud på. Altså, vi puttede vand i dem, så binder vi en knude. Så gik vi ud på trampolinen, hvor vi bad snære om ham. Så lavede vi en lille ting om dem, så man kunne bare se, hvad det var. Mens, Thomas. Ja. Og så vandte vi en dag, så gik vi ud af mærket, og så var det helt frosne. Og så brugte vi dem som isterninger. Så klipper vi hul op i toppen, og så kom det ligesom isterninger. Åh. Store isterninger, ikke? Men Sofia, hun var knækket lidt. På grund af, at jeg tabte den nede på gulvet. Nå. Jeg skulle til at klippe i den. Det er hvad der sker. Nej, der er faktisk. Så det var det sjoveste, I lavede weekenden. Har I kigget til Sigurd? Hvad kigger du på? Jeg har problemer med kaninen. Ja. Hva? Det gjorde vi. Hvad er det kulden? Og hvad for noget, Holly? Ja. Jeg har kigget til Sigurd. Har Sigurd det godt? Ja, vi var ikke. Nå, det var godt. Bider han stadigvæk Sigurd, eller er det kun, hvis man stikker fingeren ind i hulen? Altså, hvis man, han tror det med, så bider han i fingeren. Det er nok, okay. Hvis så er det godt alt okay. Vi bare lige tager gruppet for hans mad. Og så ja, så hvis han tager den, så betyder det, at han er sulten. Hvis han ikke tager den, så betyder det, at han ikke er sulten. Og man kan også lægge den ude foran hulen, så man kan se, om han tager den. Nej, men mor, kan du hælde lidt cola op til mig? Yes. Ja, så. Vil du ikke selv hælde op, Sofia? Du har der arme. Jeg har også et kors. Ja. Jeg har savnet jer. Nu synes jeg altså, det er dejligt, at I kom hjem igen, Sofia. Det er det der. To nætter også hold i, Sofia, så kan mor altså ikke undvære længere. Bare stille koppen. Hvad? Ej, du har mit. Jeg har Sofia, vi snakkede om, hvilke yndlingsfag man har, og Hollys yndlingsfag, det er matematik. Så hvad for et yndlingsfag har du? Ja. Billedkunst. Billedkunst? Ej, det er nok, fordi du er så kreativ. Jeg har altid glædet mig til det billedkunst. Ja. Dengang jeg var over i skole. Er det lidt ligesom formning, da jeg gik i skole, hvor man... Nej, det er sådan noget, hvor man kan faktisk sådan lave bogmærker, man kan lave alt muligt. Men Christa, altså vores lærer, hun vælger, hvad vi alle sammen skal lave. Okay. Holly, vil du have et stykke kage til?
det Sofia, der, så vil jeg også. Vi lavede figurer med lær. I må gerne. I formen. Nej, ja. Og så brændte vi det ind i sådan en ovn. Ja, og malede det bagefter, ja. Så blev det brændt igen. Ja. Jeg tror, de skal ind og lege. Så skal Nadja Revers lille Fluffy. Skal du ikke have med? Hvad skal jeg... Så... Du skal have imod. Jeg skal have imod, ja. Men som regel, så starter jeg med at gøre det med, fordi så har man... Så gør det ikke så ondt. Så har man taget det værste. Ja. Ja. Og så gør jeg det imod bagefter. Men hun skulle måske også have været bad først. Hun kommer og bad lidt tidligere end de andre hunde, fordi hun bliver hurtigt beskidt. Ja. Og hun tror, at børsten er lighter, Nadia. Ja, men nu bider hun mig i fingeren. Men Nadia, jeg tænkte på, tror ikke, jeg skal købe en rigtig pomoranbørst? Jeg tror, du kan bestille en ind på nettet, mor. Sådan, så den er helt rigtig ind til sådan pomoran. Ja, men jeg tror, du kan bestille en ind på nettet. Det havde, kan du huske hende, der viste os, hvordan man redde den? Ja. Ja. Men hun gjorde det altså mod. Man skal ellers også imod. Hun var totalt pomoran i menneske. Man skal gøre det sådan, og så skal man bare gøre det i sådan nogle små, hånd, sådan nogle små ryg. Åh, oh, undskyld, der var det den til. Sådan nogle små ryg. Og hun tror, hun skal spise børsten. Jamen, det gør ikke ondt på hende. Hun elsker det. Det gjorde hun også, da hende der dame gjorde det på hende. Prøv at se Mila gå ind foran kameraet, Nadia, hver gang jeg optager. Det var også rejs. Vi redder dig med. Du har ikke så meget reg. Sådan. Nå, hun siger der ikke noget. Og hun bare lege. Ja, det er ret svært, fordi hun bider i den børste hele tiden. Jamen, det er ikke så nemt at redde, når du vil lege med den. Ja, hallo. Det er ikke så nemt. Mille, hun ser bare stiger på mig. Det er usandsynligt svært, faktisk. Ja. Nej, du knogen af dig. Nadja. Det bliver ikke nemt at redde. Det var da nemmere. Hov, oh, Mille. Det var da nemmere at redde, da du var lidt... Ja. Kom. Ja, du er altså en hund, der skal redde hver dag. Din hale skal også snart redde. Ja. Ja, hun kan ikke lide at blive redt for hælden. Nej. Jamen det... Den skal også redde. Men må det være altså meget nemmere, den der lille børste. Den der lille en ugen håndtag. Ja. Du kan se, hvis man lige løfter halen ud her. Altså, hun har så meget pels, mor. Ja, så, når hun begynder at få sådan noget, hun må helst ikke komme over i det der dreadlocks look. Den er rigtig god, den der. Det er det, jeg brugte sidst, jeg redte hende. Hun er, se. Skal man gøre det sådan nogle små ryg? Altså, jeg gør det små ryg. Jeg tager altså lige den her. Ja, fordi så er det ikke så... Altså, her. Det er jeg godt, at hun ikke kan lide det så godt. Jamen, det her, det reagerer hun ikke så meget på. Det er sådan små ryg på det. Det kan hun godt lide mig. Nå. Og prøv at se, hvor flot pelsen bliver, ja. Det var i hvert fald sådan. Det er meget mere, ikke? Jo. Det var, prøv at se, det her reagerer hun slet ikke på. Det kan hun lide. Ja, det kan jeg godt se. Jeg tror, vi reagerer alt for forsigtigt måske. Altså, hende dame, hun lavede sådan små ryg her. Nå. Fordi så når det ikke at gøre, altså, hvis der er noget, der sidder fast, du kan se, det går ikke ondt på hende. Forsvind dig op, Mila, hun sidder og lukker. Prøv at se, om jeg kan få nogle... Det er fordi jeg redde den, så sagde hun, vi skulle ikke drille den, og så tog hun den og gik. Vi driller ikke hunden, vi rærer den, Holly. Du kan få Milla. Nå, jeg har en god idé. Skal vi ikke alle sammen gå ned på kælkebakken sidste gang? Prøv at se, hvor smukt vejret er derude. Men jeg har jo bare ikke... Og der er en lille smule sne, fordi de har lavet tøvejr. Der bliver ikke mere sne i forløbet. Jeg har jo ikke taget Hollys kælk med eller flyverdragt. Nej, men Malle, vi har to kælker, så kan jeg se, om jeg har en ekstra flyverdragt. Pigerne er... Eller også, skal du køre hjem og have en flyver... Nej. Ej, jeg ser, om jeg kan en ekstra, det er ikke nemmere. Og så går vi en tur også bare for at få lidt luft. Ja. Så tak fordi I så meget på den her video. Tak. Husk at give et like og abonnere. Fordi når vi når 40.000 abonnenter, så går vi live. Og så er der præmie på højkant. Ja, mor, hende kan jeg så godt lide det. Ja, tak fordi I så med.